Vores børn, fædre og brødre er på vej i krig, hvis ikke de allerede er i kampens hede. Min søn drog i krig for 5 år siden. Dengang var jeg den stolteste far, da jeg sammen med resten af familien i en tårevædet afsked sendte min søn afsted for at kæmpe for vores land. USA. Men den grusomme sandhed er, at ingenting er sket i bekæmpelsen af terror. Min søn vendte hjem og overlevede krigens grusomheder. Han var en af de heldige, men trods dette lever han i dag i smerter. Han mistede sin arm i krigen og lever nu et svært liv. Han vil aldrig kunne slippe væk fra ham. Hans sjæl vil aldrig heles. Altid vil den forfølges af de forfærdeligste minder, et menneske kan bære. Nu er det tid til min næste søns rejse sammen med jeres kære. Jeg er bange. I er bange. Bange for, at vi aldrig får vores nærmeste at se igen. Hvilke farer venter der vores tapre soldater, og hvilke livslange følger vil denne udsendelse have? Ønsker vi virkelig at sende vores elskede ind i dødens gab? Det er dette, vores præsident George W. Bush vil gøre mod os. Tage vores kære fra os, både fysisk, men også psykisk. Han lover tryghed. Han lover fred. Men kan han det? Kan han love fred uden selv at vide, hvad vores soldater går ind til? Han sender soldaterne til krigszonen i håbet om at flytte krigen til Afghanistan uden for Amerikas grænse og genskabe et trygt USA. Men hver eneste soldat tager denne krig med hjem i form af de forfærdeligste traumer, dybt markeret i deres sjæle. Mere end halvdelen af de 2,6 millioner amerikanere, der har været sendt i krig, lider af helbredsproblemer. Følgerne er værre, end vi alle har kunnet frygte. Følelsen af løsrivelse fra samfundet, posttraumatisk stress og livslange traumer, og ikke mindst selvmordshandlinger, er blot en håndfuld af de utallige følger, disse unge mænd får proppet i rygsækken og slipper med hjem. Dette er blot vores egne kære. Men hvad med de uskyldige borgere i Afghanistan og Irak? Vil vi virkelig være skyld i disse uskyldige familiers frygt, fattigdom og udryddelse? Tusindvis af civile vil miste deres faste bopæl, kæreste ejendele, tryghedsfølelse og værst af alt, familiemedlemmer. Denne umådelige frygt og ængstelse vil vi alle kan mærke dybt inde i vores hjerter, vil altså ikke kun ramme os selv, men også uskyldige, så denne krig og blodig kamp. Hvis vores soldater træder ind i Irak med krig og udryddelse af terrorismen til formål, vil denne mission skabe mere ødelæggelse og håbløshed i landet. En terrorangreb fra selv USA. Kan vi virkelig sove trygt og med en ren samvittighed, med tanken om og visheden om at være skyld i denne uduelighed, som i langt højere grad rammer Irak og Afghanistan, end dette land ramte os med? Er dette ikke blot et udsagn og handling præget af tanken om hævn fra vores kære præsident George W. Bush? Denne vrede og trang til denne hævngerning appellerer dybt til den fjerde af de 7 dødssynder, som ingen af os ønsker at være vidne til. Kan vores nation virkelig stå model til alt dette? Denne usympatiske handling kan og må ikke sammenlignes eller defineres som kampen på fred i vores verden. Fred og demokrati er ikke højsædet hos George W. Bush, men spillet med musklerne og ikke mindst fremstillingen af vores fantastiske nations magt er hensigten.
Ved at starte en krig sendes udsigten til en fredfuld og tryg verden 100 skridt tilbage i udviklingen. Vil vi virkelig være skyld i dette? Vi er alle bange, så lad denne frygt få en ende. George begik en fejl. En frygtelig fejl. Lad os lære af denne. Lad disse hævntogter få en ende. Lad os få vores kære familier tilbage, og lad os skabe fred. Vi skal ikke ty til sværd, men derimod gribe pennen og papiret. Vi er de gode, så lad os handle som de gode. Tak.